og velkommen tilbage til mit næste save, The Sleeping Giant på vej mod stjernerne. Jeg beklager selvfølgelig, at der kommer så lidt videoer frem, som der gør nu i øjeblikket, men det er simpelthen på grund af, at jeg har fået det her nye arbejde, som jeg bruger rigtig meget tid på, og har rigtig mange kræfter på, og så er jeg sgu en lille smule træt, når jeg kommer hjem. Samtidig med det, så har jeg jo selvfølgelig også en kæreste, der mener, at jeg skal bruge noget tid med hende. Så, men nu er jeg i hvert fald kommet frem hertil, hvor at jeg skal spille en kamp mod OB. OB-kampen har jeg altså lige taget med, fordi der er kun én placerings forskel på mig og dem, så jeg synes, det kunne være en super, super spændende kamp at vise jer. Siden i sommer sidst mod FCK, der har jeg altså spillet en del kampe, kan man sige. Jeg spillede mod Silkeborg. En kamp, som ifølge flere statistikker, skudstatistikker, boldbesiddelsestatistikker osv., der var den forholdsvis lige. Det, der gjorde udslaget, det var simpelthen, at jeg kunne ramme målet. Evgen, han gjorde det til 1-0 efter 3 minutter. Luka Rakic gjorde det til 2-0. Og Håkan, han gjorde det igen også til 3-0. Tobias Mikkelsen brændte et straffespark. Han har faktisk ikke været den super, super store trussel, som jeg håbede på, han ville være, i forhold til, hvad jeg håbede. Han er også allerede nu gået ned halvanden stjerne faktisk. Han var 4,5, da han kom til klubben. Men det, jeg hæfter mig absolut ved, det er, at han allerede nu har scoret næsten lige så mange mål, som han gjorde i hele hans FC Nordsjælland-tid. Så det er super, super positivt, men ja, det var ikke lige hans bedste performance, den der. Mod AC Horsens her, der udspillede jeg ham fuldstændig. De havde ikke en eneste chance for at komme ind i kampen her. Tænk, at havde de et skud på mål, det scorede de på efter 2 minutter. Det var, irriterende start. Vi kom dog tilbage igen. Håkon igen på pladen efter 24 minutter. Jonas Vind gjorde det så også 3 gange efterfølgende. Og det gjorde selvfølgelig, at jeg vandt 4-1. God, god kamp. En kamp, som jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg ikke optog her, folk. Og så havde jeg fyret mange ikke venlige gloser af i den her kamp. Frederikshavn, et hold fra Jyllandsserien. Et hold, der var 21 gange odds igen på at skulle vinde kampen her. Prøv lige at se de statistikker her. 38 skud, 18 inden for rammen. Jeg havde 63% af spillet. Jeg scorede først i den tillægstid, der blev lagt til, fordi det endte 0-0 i ordinær spilletid. Helt, helt forfærdeligt. Det var det var ikke pæne gloser, der kom fra min mund af. Oven på det her i hvert fald. Det var helt sikkert. Så ja, det var en meget, meget frustrerende kamp. Men det var sådan det, jeg havde været ude for efter FCK nederlaget. Så lad os se her, om ikke vi kan hive et godt resultat mod det er OB, jeg skal imod. Der gik jeg lige stå. Men det er OB, jeg skal imod her. Så lad os se, om ikke vi kan hive et godt resultat imod dem. En spiller, der fuldstændig overskygger alle i den her sæson, det er altså Håkon. Han er helt vanvittig. Han har spillet 13 kampe, han har scoret 12 mål som fløj. Han har lagt op til 8, det vil sige, han har været med i 20 mål. Han har, prøv lige at se de her, altså det er jo fuldstændig vanvittigt. Driblinger per kamp, der har han 5,25. Vellykket, han har over 10 i den danske pokalturnering. Han er fuldstændig ustoppelig. Og samtidig med det, så Jonas Vind, han er jo også han scorer mål, som det passer ham også. Jeg håber på, at de her ungdomsspillere fra FCK, Mads Roerslev også for den sags skyld, også spiller helt fantastisk. Jeg håber, at jeg på et eller andet tidspunkt får nok penge til at kunne tilknytte dem fast. Det samme med Victor her. Håber inderligt, at jeg får nok penge til at kunne tilknytte dem fast. Men jeg tvivler. De har sgu udviklet sig alt for godt her de sæsoner, jeg har brugt dem, desværre. Så, men lad os prøve at se her. Nu gælder det mod kampen mod OB. Og bookmakerne, de siger, at det bør blive en forholdsvis tæt kamp. Jeg tror, der var 2,5 på mig. Og nej, 2,6 tror jeg, der var 2,65 på mig og 2,5 på OB, så de er en lille favorit, men der er jeg stadigvæk levnet nogle chancer, så lad os håbe på, at jeg kan udnytte det
Det vil være super, super lækkert at vinde over OB. De startede super godt i den her sæson. Selvom jeg er startet overraskende uge, lad os sige her. Ritter ind over midten. Ah, det bliver jo hittet væk, men ikke langt nok. Torp, vind. Uff. Evjan, ah, han mister den så der. Så, men jeg er startet langt, langt ud over alle forventninger. Altså, målsætningen for bestyrelsen og for mig selv var sådan set, at jeg skulle undgå nedrykning og blive i Superligaen. Kvæg også, at jeg har investeret så mange penge i kontrakter og så videre, som jeg har. Så det ville have været et økonomisk selvmål og en økonomisk katastrofe, hvis jeg skulle rykke ned. Uff. Men at jeg så gør det så godt og så overraskende, som jeg har gjort indtil videre, det er jo glædeligt af pommeren til. Men jeg kan så se, at Nikolaj Brun Madsen, han går ud, og Nikolaj Salinius går ind. Det er Mikkel Snitters. Går meget frem og tilbage i bolden lige nu. Vi får nogenlunde ro på den. Ud til Ritter. Den trækker i dybden. Ligger den over. Der kommer han altså godt ud, må man så sige. Godt kommer ind Rakic. Torp. Mikkelsen. Ah, det var en Mint Nielsen. Torp. Evjan. Vind. Mikkelsen der! 1-0. Tobias Mikkelsen. Jeg sad lige og gav ham en lille opsamling, som vi hørte i starten af det her, den her video med, at han måske ikke havde været så god, som jeg havde håbet på, han ville blive. Men at han trods alt har scoret mere, end han har gjort i hele sin Nordsjælland-tid. Men så går han ind og scorer det her mål. Det kan blive utrolig vigtigt. Altså lige nu rykker jeg op på en tredjeplads, hvis det er resultat, der holder. Det ville jo være helt, helt fantastisk. Altså jeg er med i kampen om de europæiske pladser. Mikkelsen ind til vind her. 2-0! 15 minutter spil, og Mikkelsen og Vind, de kombinerer endnu en gang. Det var Vind, der nemlig også lagde op til Mikkelsen. Fuldstændig fantastisk start her. Krivets, det er altså også en god bold ud til Mikkelsen der, og så har han bare øjnene på Vind, og så rører den ind af nærmeste stolpe. Det må den simpelthen ikke. Keeperen har altid nærmeste stolpe, og så langt han nu kan på fjerneste. Og der, det var Mathias Nielsen, der var tæt på også at gøre til 3-0. Vi er effektive i dag, må man sige. Det er Rakic op der. 5 skud, 5 inden for rammen, det er sagt med effektivt. Og vi har en boldbesiddelse på 60% godt og vel her efter 25 minutter. Torp, det er ikke et indlæg, der får noget af. Så er det AK. Helenius. Dessler. Rakic hætter væk, ikke langt nok. Og så går det hurtigt. Dessler, han laver et hårdt indlæg ind til AK, og så står det 2-1. Vi ser her nemlig, de presser sig godt på Dessler her. Rakic, han hælder lidt væk, men det bliver altså ikke hældet godt nok væk, og så går det altså bare hurtigt igen. Det er måden, man bibeholder et pres på, og måden, man udnytter det. Men lad os håbe på, at jeg ligesom kan bibeholde det her. Jeg synes, jeg har startet som den klar bedste spiller i den her kamp i hvert fald. Godt hættet Nielsen. Mikkelsen, Torp. Nielsen der. Det er godt ud til Roslev. Han har masser af plads. Går ned, laver indlægget der. Det er skidt det der, Mikkelsen, til gengæld. Så scorer han 2 mål, så er han faktisk op på det antal. Så er han enten op på eller over det antal, som han scorede for Nordsjælland i hele hans tid der. Det var en mærkelig situation her. Roerslev, han skyder nærmest lige på. Vind skyder lige på der. Det er et dårligt eksekveret vind. Men til gengæld Mikkelsen er heldig at stå på det helt rigtige sted. Super, super godt. 7 skud, 7 inden for rammen. Missede vi dog en der. Men til gengæld, vi har sindssygt god statistik skudmæssigt i hvert fald. Vi laver også klart flere frispark, kan jeg se. Vi har også de eneste, der har fået gode kop, men vi har alle statistikker med os i den her kamp. Super, super fedt at se. De giver den sgu gas. Jeg synes også, vi har haft godt overtag på midtbanen. Vi har haft effektive angrebsspillere. Vi har haft ekstremt effektive fløje også i hvert fald. Så det her, det er super tilfreds. De skal bare fortsætte, som de gør nu. Godt kommet Ritter. Vind. Han har den her. Dribler en spiller til Torp. Han bliver stoppet der. Så der er så også mange næste spillere med tilbage. Det stopper lidt deres kontra. Men de får den altså frem alligevel og scorer til 3-2.
det er utroligt. Prøv at se, hvor mange Nesto-spillere der er med tilbage i forhold til. Vi stopper dog op i vores tilbageløb, kan jeg se her. Det gør altså, at Dessler han kan lægge en god dybdebold til Helenius. Og så har vi altså en Rurslev og en Rakic, der slet ikke snakker sammen. Rakic han har fået løft sin plads fuldstændig. Og Rurslev han bliver så også fanget lidt på mellemhånd, om at han ikke kommer helt ind og dækker op. Torben Vind. Vi spiller meget godt rundt her. Ritter. Så ind over med den. Vind. Og i grebet. Men det er lidt sørgeligt at se, at de kun har haft to skud inden for rammen, og dem har de faktisk scoret på. Mathias Nielsen. Der har et lille søg forbi. Torp. Tobias Mikkelsen har pådraget en lille mindre skade. Det er et håndsår. Det kan han sgu godt spille med. Mathias Nielsen. Nej, du er ikke verdens bedste skytte. Det må jeg bare desværre erkende. Men ved I hvad? Det kan godt være mod Tobias Mikkelsen. Men vi kan sgu få en Munkskov ind også. Ham skal jeg stadigvæk huske at bruge. Er der flere hukker? En Jan han har spillet dårligt i den her kamp. Det plejer ikke at ligne ham. Det gør det altså ikke. Vi prøver lige noget andet her. Semik Jeppe Kjær. Han har ikke været så vanvittigt skarp, mens han har været oppe på toppen nemlig. Så det kunne være, at jeg kunne prøve at få ham i gang med en lidt mere tilbageholden rolle, hvor han så kommer til at få de her rigtig, rigtig gode dybdeløb, som han i hvert fald i hans lidt yngre dage har været ekstremt god til. Nu skal vi så også lige holde den anden vej rundt også. Så går vi snart ind i overtiden, der er spillet 89 minutter nu. Mungsgaard, Kjær, Evgen, Vind skyder et godt stykke forbi, men det trækker tid. Vi er ind i overtiden nu, der er lagt 4 minutter til, så der er kun 4 minutter tilbage her. Ritter lægger den ind over. Dårligt indlæg til gengæld. Vi holder på den. Det er rigtig, rigtig godt det her. Evgen. Ind over med den. Den har han fuldstændig styr på. Der inde keeperen. Det er godt bringt det der. Kjær. Nej, han mister den igen. Jeg har desværre ikke fået Kjær så meget i gang, som jeg godt kunne håbe på. Han er jo en gammel målrev, må man sige. Dårlig bold for Kjær der. Roslev foran til gengæld. Stadigvæk Klavets. Roslev. Indlæg direkte ind i hænderne på keeperen. Det får vi desværre ikke noget ud af det der. Så Eko, Helenius Møller. Vi får måtte holde lidt tilbage igen, det er godt. Der til gengæld står Helenius altså fri. Og så har vi set de indlæg, de er farlige på dem. God clearing der. Men de får fandme bibeholdt den. Ritter sparker væk igen. De får bibeholdt den igen. De vinder alle andre boldene lige pt. Det er simpelthen en dårlig udspark det der, Drukic. Det kunne have kostet dyrt. Men overtiden, den er sådan set gået nu. Og her bliver det også flot af. 3-2 ender den altså over OB. Fantastisk resultat her. Fuldstændig vanvittigt resultat. Vi udspiller dem jo fuldstændig i forhold til... Ja, det hele faktisk. Det er super, super godt resultat. Vi rykker op på en tredje plads på grund af det her resultat. Ser det ud som om... vi er sådan set kun 3 point efter FCK. Det er rigtig, rigtig godt. Vi modtager 9 millioner der for placeringen. Det kan jeg godt lide. Puha, det kan jeg godt lide. Det er meget, meget vigtigt. Nå, jamen ved I hvad, jeg klipper altså lige her, og så vender jeg tilbage, når der kommer en af de lidt mere spændende kampe igen. Så vi ses lige om lidt. Sådan der, så er vi faktisk nået over til, det er faktisk den næste kamp på programmet, I kommer til at se her. Jeg vælger altså at vise mod AGF, da der faktisk ikke er så vanvittigt langt fra AGF til mig selv. Plus at jeg har et lille returopgør mod AGF, jeg meget meget gerne vil råde båd på, kan man sige, fra den grusomme start på 4-1. Rurslev han er desværre i karantæne på grund af for mange gule kort, og derfor har jeg taget Jakob Buus med i dag på højre bakken. Men ellers kommer der faktisk ikke til at være skide mange ændringer i forhold til den sidste kamp mod OB. Der kommer faktisk ikke til at være nogen ændringer i forhold til. Så lad os se, om ikke vi kan køre et respektabelt
resultat hjem her i hvert fald. De har stadig, de stiller i stærkeste opstilling, ser det ud som om. Så lad os se. Bum, badum, badum, badum. Og så skal vi lige motivere dem enkeltvis. Det virker altid vanvittigt godt. Sådan der, yes. Lige præcis. Nå, en af de grunde til, at jeg også viser jer den her kamp, det er simpelthen fordi, skulle det ske, jeg vinder mod AGF her, så ligger jeg altså et godt styks afstand til nedrykning, eller til nedrykningsspillet. Hvilket så også gør, at tæt på det, at jeg kommer til at ligge i muligvis kommer til at ligge i oprykning, eller i de gode pladser til mesterskabsslutspillet i hvert fald. Torp, farlig frispark her. Åh, der er mål, Torp! Victor Torp, han scorer direkte på frispark. Fantastisk skud ind. Han har altså vist sig at være ekstremt målfarlig, siden jeg rykker ham op på den offensive midtbane. Om det har været på direkte frispark, eller om det har været på død, altså på gennemspillede situationer. Han har været rigtig målfarlig, siden jeg rykker ham derop. Det kan jeg på det kraftigste råde jeg til at gøre. Det kommer tæt på AGF her. Men det her resultat, hvis det skulle ske, at jeg holder det her resultat, så kan jeg se ud på stillingen ud til højre, at jeg faktisk rykker op på en anden plads. Hvilket jo vil være helt, helt vanvittigt. Altså, det, igen, jeg var seedet til at skulle rykke ned med et brag sammen med HBK, var jeg faktisk de to største, var vi de to største favoritter til at rykke ned. Samtidig med det, så var jeg på bestyrelses side kun rådet til at skulle undgå nedrykningsspillet. Det er til gengæld også vanvittigt godt hentet stage her. Super godt spark ind af Julesgaard, og vanvittigt hovedstød er stadig her. Det sidder altså godt ud i siden. Der er ikke noget at gøre der. Men 1-1 her på næste stadion. Og så ganske, ganske udmærket resultat faktisk. Der er ikke mange kamp, eller der er ikke mange skudsituationer i den her kamp. Den er sgu lidt kedelig desværre. Så kommer der en chance her til AGF, ser det ud som om Julesgaard ligger ind over. Drukic har styr på den der. Der er spillet 40 minutter allerede på det her tidspunkt. Det er kun den tredje highlight, vi har i gang i her. Boos, så sker der ikke mere. Og Tobias Mikkelsen er allerede halvskadet. Han er jo desværre halvskadet rigtig, rigtig tit. Godt kommer op i Torben. Mikkelsen frem. Havde han ikke været... Der, Mikkelsen, vind! Nej, vind! For pokker da! Så stor en chance må du ikke skyde forbi på i det mindste ramme for målet. Så kommer jeg igen frem med hele... Der er heldig, fordi jeg havde ellers hele Mulevinden fremme der. Så er der pause her på Næstro Stadion. Jeg er desværre en lille smule skudmæssigt overrumplet, og Drukis han har altså haft en hel del redninger, som I kan se. Allerede på det her tidspunkt, det er ikke så godt. Det kunne godt være, at de lige skulle have en sådan en lille opsamling her, og... Kunne det godt være, at vi skulle have en Munchsgaard ind i stedet for Mikkelsen. Sådan der. Så starter vi anden halvleg. Jeg vil helst ikke have, at Mikkelsen han skal gå ud i at blive skadet i en længere periode, så derfor tager jeg ham altså ud tidligt. Boos her. Det er godt gennemspil. Evjan Boos ind over mænd. Evjan. Så stopper den desværre der. Det var ellers rimelig godt spil frem i højre side der. Den kommer ikke engang over. Forrest der spiller. Torp samler op. Grivet. Evjan. Nielsen. Han har ikke vist sig som den store langskytte på noget som helst tidspunkt indtil videre i den her sæson. Igen Grivet kommer han ikke over. Forrest der spiller. Og Torp skyder også godt et stykke forbi her. Det er de Jakob Ankersen ind i stedet for Pusic. Vi kommer lidt bedre efter det her i andet halvleg skudmæssigt. I hvert fald, vi rammer stadigvæk ikke inden for målet, men vi har fået flere skud, hvor de ikke har haft et eneste skud i andet halvleg indtil videre. Det er til gengæld positivt, at de har haft et skud. Er stadig halvskadet nu, det er okay. Og hvad jeg skulle gøre lidt her. Munchsgaard har spillet dårligt. Evjan har igen spillet dårligt. Hvad kan jeg gøre? Victor Torp han spiller faktisk rigtig, rigtig godt.
Jeg kunne selvfølgelig sætte Daniel Nolce ind. Og så kunne jeg sætte dig ind derovre. Jeg tror, det er første gang, jeg skifter Evgen ud i løbet af en kamp, faktisk. Derovre, Rakic! Så tæt på, det er en vanvittig god redning, det der. Drugic, lang bold frem. Ah, den får de desværre styr på, det der. Skal vi lige holde det tilbage igen? Form kører en lille smule tilbage, vi lægger godt pres på, men de kommer altså til at bygge igennem Nielsen, det er med en god befriende takling. Vind frem til Munchsgaard, kom til Munchsgaard. Ah, godt stykke forbi, må man sige. Vi bevæger os ind i overtiden nu. Jeg har stadig ikke fået at vide, hvor lang tid der bliver lagt til, men 10 sekunder, 4 minutter bliver lagt til i dette sekund, kan jeg se. Ah, vi mister den også der igen. Dum bold, der mist. Ring, sparker frem til Andersen. Bus. Lang bold frem til ikke nogen. Den har vi til gengæld, den der. Torp har mistet. Nielsen samler op. Munchsgaard, Munchsgaard! Nej, hvad er det ærgerligt. Og det ser ud som om, at overtiden den er ved at rinde ud her. Der er 20 sekunder tilbage af den. Skal de lige nå en sidste chance, AGF? Nuruzi, fremad med den. Det var godt nok også langt ude fra at skyde på mål, må man sige. Men det slutter altså 1-1 her. Jeg gør det bedre, end jeg gjorde i første opgør mod AGF. Men ja, det var desværre ikke en sejr. Men det er stadigvæk et point. Altså det er stadigvæk holde mig væk fra nedrykningsspillet i hvert fald. Der er stadigvæk en del kampe endnu, så det... alt kan ske endnu selvfølgelig, men det havde sgu været rart lige at løsrive sig lidt mere, kan man sige. Når nu er jeg alligevel ligger herop. Der er 6 point ned til nedrykningsspillet, så intet er sikkert endnu. Men jeg vil i hvert fald takke for den her gang, og så vil jeg vende tilbage. Det bliver højst sandsynligt, når Brøndby kommer på besøg. Eller jeg kommer på besøg på Brøndby Stadion, kan jeg sige. Så vi ses. Og tak fordi I vælger at se med i den her i det her save med Næstved. Så tak for den her gang, og vi ses i næste video.